You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Ja, det er Gustav, der har fået en avocado af hans lærer. Hun havde mødt en, der kom en til hendes dør, tror jeg nok, der solgte dem. Så hun egentlig kun skulle have 3 avocadoer, men så tog hun 10. Og så endte det med, at hele hendes familie, der kom mange flere om aftenen, end der var planlagt. Og så spiste de alle sammen alle avocadoerne, og de var så gode, så hun blev nødt til at gå ud og få fat i damen igen og købe 10 mere. Og så sagde hun, den skulle Gustav altså smage. Så nu havde hun taget en med til Gustav. Så det er sådan størrelsen på en avocado her i Guatemala. De er altså bare store. Nå, men den skal vi smage på om lidt. Og så er der købt lækre tortillas til Gustav med pølse på. Til 8 quetzales. Var det? Oh, yeah. Yes! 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 Men jeg laver tarea. Jeg er nemlig dygtig. Jeg tror, hun var lidt ved at opgive mig, fordi det er vist dag nummer mange, jeg ikke har nået at lave så mange lektier, så til i morgen. Så nu laver jeg lektier. Hvordan går det med lektierne? Ja. Altså, jeg skal lige i gang, ikke? Jo. Se, vi har fundet sådan en masse fede kort her, som man kan blive klog af. Så man kan lave det til sådan lidt skægt. Mi cuerpo. Kroppen. Og... Officius. Jamen, det er altså noget med erhverv, ikke? Alfabetet, så er der en masse forskellige ting på, så man også får alle mulige forskellige ord med de forskellige bogstaver i alfabetet. Og modsætninger. Tæt på, langt fra, lejos cerca. Og så er der numre, som jeg tænkte, det tænkte vi, det kunne vi lave et eller andet sjovt, sådan lidt spil med eller sådan noget, sådan så man skulle være lidt hurtig til at kunne tallene. Det er kun fra 0 til 30, men det kunne nok være meget sjovt også. Så det skal vi også. Men først lige de lektier, vi har fået for. Og så kommer de sjove lektier bagefter. Til Antigua. Ja, vi er på i busstationen i Antigua. Det her vi alle sammen holder. Og det er meget sjovt, fordi vi står tit bag på busserne, eller også står de ud af fordøren, og så kører de igennem gaderne, og hver gang de kommer til et kryds, så springer der en ud og siger, hvor de skal hen. Og så håber de på, at de kan få nogle flere mennesker ind i bussen, og så hopper de på igen. Ja, de står lidt og råber om kap, fordi der er flere af dem, der kører det samme sted hen. Så det gælder om at kapre nogle passagerer og fortælle, hvor man skal hen og hvornår man afgår og sådan noget, så de kan komme med i en fart. Jo flere passagerer, jo flere penge. Det ligner ved det fleste af det bilene, de har på det forsiv, så de rigtig kan ramme ind i folk, hvis de har lyst. Jamen det er jo også bare fordi, de synes, det er lækkert, det her med alt det der. Alle de her, dem har de jo selv lavet, hvor de selv har hakket Bluebird ind i. Det er også her international. Det er jo ekstra, sådan er de jo ikke født, altså. Alle, der kender os, ved godt, at vi har et ganske særligt forhold til amerikanske skolebusser. Og det har vi, fordi i december 2019,
Der købte vi nemlig buller. 38-78. And we got it! Vi henter vores bus. Og så skal der arbejde. 15 sæder skal ud. Og de er tunge og beskidte. Godmorgen, så er det dag 2. Og så skal der gøres rent. Altså, det virker helt perfekt, det her. Klistermærkerne skal af. Og der er mange. Vi vasker. Og vi vasker. Og gør klar til maling. Åh, er det noget? Der males. Og males. Og nu skal vi se resultatet. Det er en fedeste fartstribe. Vi indretter bus og går i bad. Der males all years. Og så skal der laves ind. Ja. Madrasser skæres til. Og vupti er der sovepladser til 4. Jeg skal nok vinde denne her kamp. Og får du købt sådan en plads på draft af os. Og så kan jeg faktisk næsten vaske hænder imens jeg sidder her. Og så er vi næsten færdige. Yuppie! Så går vi udenfor. Og så monterer vi tanke til frisk vand og spildevand. Propantank til varmt vand og komfur. Og endnu et hul. Og så kommer Torben i stødet. Og så er der lys. Yeah. Han hedder Buller. Og nu kan man også se det. Planen var, at vi skulle køre rundt i Mellemamerika i vores Buller. Men covid-19 rullede ind over hele verden. Og vi blev tvunget til at ændre planer. Heldigvis holder han lige der, hvor vi satte ham og venter på os i USA. Jeg synes, de er fine. Så har de lige nogle ekstra horn op på toppen. Der er lige ekstra der, ja. Jeg er sgu meget tjekket. Jeg synes, de er så fine. Super hyggelige. Ikke det er sgu da, altså det der. Der er meget fugle, ikke? Ja. Lilian er en af de tider. Men altså, det er jo håndmalet alt sammen. Altså, det er jo ikke sådan, at det er sådan ligesom i Danmark, hvor vi sådan synes, det skal være meget sådan strømlignet. Det er lavet med pensel og du-du. Der er en løve der lige er standset ud i, og stjerner, og... Altså, jeg tror, de hygger sig, når de laver dem. Hey. Jordskælv i nat. Der har vi altså ikke noget at filme noget, men hold helt op, hvor var det vildt. Jeg lå bare i sengen, og så vågnede jeg, og så rystede det hele bare helt vildt. Og så tænkte jeg, det der loft, der er lige ovenover os, hvis I ikke har sat dårligt fast med det med metal ude siderne, så er det altså en tung loft, der var nede i hovedet. Det var helt, altså det var sådan, så det gjorde sådan her. Det var virkelig meget. 6,8
Tror jeg, det var på Richterskalaen. Heldigvis var epicentret ikke lige her, men 2 timer herfra, så ned mod vandet. Og det havde sikkert været meget, meget voldsomt, hvis det var, men det var sådan, som man sagde. Og det var ikke ret langt, og der kom kun 2 små efterskæl. Men hvis det havde varet længere, så havde der... Altså, der er et par hus, men det har været nogle gamle hus, der er væltet her i Antigua. Og så er der et bjerg, der simpelthen er væltet et stykke af, som er røget ned. Men det er første gang siden 76, der faktisk har været sådan et stort et. Og så ligner vi er her. Nå, men alle sammen, de fløj ud. Og der kan man bare se, fordi vi er jo slet ikke vant til sådan noget, så vi tror ikke, at der er noget far på færd, sådan lige. Ja, og det var der så, kunne man så godt mærke. Men alle de andre, de er jo vupti, de er lynhurtige, der gik ikke 2 sekunder. Så blev der tændt lys oppe i privaten hos Louis og Teresa. Og så smækkede de vinduerne op og fik alle unger og mennesker ud på deres, deres terrasseting, er det jo ovenpå. Fordi hvis det hele det kollapser, så spænder dørene imod, så kan man ikke komme ud. Og det er super farligt. Og så skal man i øvrigt stille sig, hvis man kommer ud i sådan et jordskælvsting her. Så skal man stille sig i en døråbning, fordi så er man sikret, hvis der er nogle vægge, der vælter eller noget, så vælter de til siderne. Hvis der er nogle lofter, der falder ned, så falder de jo ned de andre steder. Så det er sådan set det sikreste sted. Så Teresa viste os lige, hvordan man sådan, så går man lige ind og stiller sig i sin døråbning, og så er man sikret. Men jeg siger jer, de er hurtige, det tager dem 2 sekunder. Piv, så øjnene åbne, lyset er tændt, dørene åbne, vinduerne åbne, ud. Og så har det meste af byen simpelthen været ude i gaderne, eller ude på terrasserne, eller sådan noget her i nat, og stå og vente på at se, om der kom store efterskælv, eller hvad der gjorde. Men det var altså, det var vildt bare at ligge i sin seng, og så gjorde det hele bare sådan. Altså det var ikke bare sådan, det var ligesom, det var, det, ja, nå, 6,8 på Richterskalaen, så har vi også prøvet det. Endnu en gang er vi super heldige, for Louis kender ejeren af et stort værksted, hvor de ordner amerikanske skolebusser. Værkstedet hedder Esmeralda, og vi har fået lov at komme på besøg. Der kan altså være noget deroppe, der kan. Og med en god tagregling kan busserne transportere nærmest alt. Det er så sjovt at se, hvor meget de udnytter det. Vi har set cykler, møbler, dyr, og så selvfølgelig en masse bagage. De går virkelig grundigt til værks. De fjerner rust, laver pladearbejde, motoren bliver gennemgået og renoveret, og så skifter de fra automatgear til manuelle gear. De laver sæder, bagagehylder osv. Busserne males og udsmykkes, blandt andet med krom, lir, lys, musik, og nogle af dem sågar et tv. Jeg tror, der er lidt mindre imellem sæderne end dig i USA. Altså, de udnytter pladsen, og så kan man alligevel stå op, ikke? Og holde plads der imellem sæderne. Der er ikke nogen centimeter, der ikke skal udnyttes her. Ej, de har lavet sæderne bredere. Ja, man kan næsten ikke gå forbi. Nej, men jeg er helt sikker på, at der kan godt stå en hel masse herinde imellem alligevel, når man kører. Altså, det er stærkt. Det er jo, der kan virkelig skyde nogle kilo på, altså. Og er det sjovt at få lov at være her, altså. Dem skal vi lige snakke lidt mere om og lave fra detaljer på buller en dag. Hva? Hvad er den første klipper, der er uden at bruge på? På en fed bus. Så er den lavet fra automatgear til almindelig gear. Ej, ja, til manuelt. Ja. Men den har det gamle system her, hvor man åbner og lukker døren her. Så er det blevet løst. Der er ikke noget, der kan gå i stykker. Nej. Der kører mere end 480.000 gule skolebusser i USA. Og de transporterer dagligt mere end 25 millioner studerende.
En ny skolebus koster mellem 90 og 290.000 dollars. Og så kører de i cirka 10 år, før de skal pensioneres. Det betyder, at der hvert år sælges over 40.000 brugte skolebusser i USA. Og det store udbud gør, at man som køber kan få rigtig meget bus for pengene. Og de busser, som ingen andre vil have, dem køber Guatemaltekerne meget, meget, meget billigt. Og så kommer de til et værksted som Esmeralda, og der får de den vildeste makeover. Så har de fået svejset alle sæderne og taget ind og startet næsten helt forfra. De har simpelthen lavet svejset og sat sammen og sat fast lige her til den her bus. Ja, der kan også være meget bagage op i den. Altså, de udnytter det. Ja. Og ovenpå med deres. Ja, ovenpå har de også det der railing hele vejen rundt, hvor der kan være meget bagage. Og de her amerikanske skolebusser, de er jo lavet til, at de næsten ikke kan krølle sammen, hvis der sker et uheld. Jamen, de er meget stærke. Det er det. Der er meget strikse regler for transport af skolebørn i USA, og derfor har skolebusserne en ekstremt sikker konstruktion. Vi skulle have haft alle vores bussæder med. De er lidt nyere end de busser, de arbejder på her. De kunne have taget direkte. Skolebusser i USA skal leve op til hele 42 sikkerhedsstandarder, hvilket er mere end for noget andet køretøj på vejen i USA. Sted med hans arbejde eller sådan noget. Så kan vi sidde her alle sammen og hygge sig og se film, og der er nogen, der synger og sådan noget. Videre meget hyggeligt. Ja, vi sidder her i Antigua, Guatemala, og har hjemmearbejde. Min lærer har bedt mig om at tjekke McDonald's ud. Det var det bedste, hvad hedder det, homework. Tarea hele ugen. Fordi hun siger, at McDonald's her er vist helt anderledes end andre McDonald's'er. Og bygningen, det er også bare sådan noget bygning, der slet ikke ligger McDonald's. Og så er der en stor have. Så, men det smager bare godt af McDonald's. Så det er vist McDonald's. Hey you. Det er søndag i dag. Og derfor så står Therese ikke og kokkererer til os, sådan som hun plejer. Så nu gør jeg det selv, for om søndagen så er der ikke mad med i vores indkvarteringsaftale. Man får tre gange mad, dejlig mad, tre gange om dagen, morgen, middag og aften, 6 ud af ugens 7 dage. Så i aften så skal vi bare have det, vi selv laver, og det vi selv laver, det bliver banansandwich, nogle ostesandwich. Vi har fundet sådan en god ost her. Og så skal vi have lidt suppe med lidt pasta i. Fordi vi kom jo til at være på McDonald's her tidligere på dagen. Så vi er egentlig nok allerede en lille smule med det. Så meget aftensmad vi jo.